Rigtig hjertelig velkommen til Forum for Existentiel Psykologi og Terapi. Og det her, det er den store finale jo på vores foredragsrække, vi kaldte ægte tværfaglighed, valgfrihed og grænserne for den biomedicinske psykiatri. Vi har haft tre foredrag allerede. Den første med Anders Juel Rasmussen om narrativ medicin. Så havde vi Trond Aare fra Norge, der holdt et foredrag, der hed Context Matters Towards a Reframing of Psychiatry. Så havde vi til sidst Lucy Johnstone fra England, der kom og introducerede os for det her nye Power Thread Meaning Framework. Og vores idé med sådan en foredragsrække her, det er jo ikke fordi, at vi har svarene på forhånd. Altså, vi i styregruppen bliver jo også klogere undervejs. Så det er simpelthen, vi prøver at samle op på nogle af de spørgsmål og nogle af de tanker, vi har gjort os undervejs på baggrund af de andre foredrag. Og så vores tanke, det er så simpelthen, at vi, ja, så har vi jo inviteret Jens Einar Jansen. Det glæder vi os super meget til. Det var bare, om jeg bare skulle sige værsgo til Jens. Jamen tak for invitation, og tak for en fed, nogle fede foredrag. Det har været rigtig godt. Jeg har ikke været med til alle, men dem, jeg har været med, det har været super gode. Yes, mit navn er Jens Arne Jansen. Jeg er psykolog. Jeg arbejder i psykiatrien siden ca. 2006, da jeg blev færdig som psykolog. Jeg har arbejdet på lukket afsnit, været på åbent afsnit. Jeg har været i psykoterapeutisk klinik, hvor vi arbejder med angst og depression. Jeg har også forsket lidt i psykosociale faktorer ved psykose, pårørende belastning, terapi ved psykose. Jeg har også haft privat klinik, sådan cirka siden jeg blev færdig uddannet, sådan lidt ved siden af, hvor jeg også arbejder med angst, depression og belastningsreaktioner. Så jeg synes, jeg har sådan lidt bred erfaring fra psykiatrien, og glæder mig meget til at diskutere nogle af de her tingene. Jeg har lavet et lille foredrag, hvor jeg kommer ind på nogle af de tingene, jeg har været lidt engageret i. Hvad det hedder, først og fremmest, så nogle gange så kan jeg lige at tænke lidt tilbage på mit første møde med den lukkede afsnit. Det var faktisk før jeg blev færdiguddannet, hvor jeg var ekstra tilkaldet vikar og nattevagt på lukkede afsnit. Og jeg kan huske, hvor sådan lidt voldsomt møde jeg synes det var med nedslidt, låste døre og mange mennesker på et sted. Og ja, generelt slidt det afsnit, ikke? Og det er jo en del år siden nu, men jeg ved ikke, jeg tænker, I stadigvæk, det er lidt sådan, ikke? Det kan det nok desværre være, og det er vel en af de tingene, vi skal diskutere, ikke? Men psykiatrien har mange grundlæggende udfordringer, tænker jeg. Vi ved, at 25% af alle indlagte bliver genindlagt inden for en måned efter det bliver udskrevet. Man ved også, at folk med psykiske lidelser, de har generelt de lever 10-15 år kortere end normalbefolkningen. Så vi har nogle grundlæggende udfordringer, men måske mere end det, så handler det ikke kun om ressourcer, for det er jo en del af det. Men jeg tænker også, det handler om nogle grundlæggende, kan man sige, ting omkring det videnskabelige fundament. Og det er jo nogle af de tingene, vi diskuterer til den her foredragsrække. Men for at nævne nogle af de tingene, jeg synes er spændende og vigtige, og det er jo ikke fordi, at vi står på bare bøn i psykiatrien, heldigvis. Vi ved jo, at rigtig mange mennesker får det bedre. Det ser vi jo hver dag. Alle skulle jo ikke holde ud at være der. Og jeg skal ikke gå ind i alt mulig forskning omkring medicin og ikke medicin. Så jeg vil tage lidt udgangspunkt i noget af det, vi ved i forhold til antidepressiv medicin, bare for at komme ind på nogle emner. Vi ved jo, at psykoterapi og antidepressiv medicin der virker bedre end ingen behandling. Når man sammenligner med placebo og en kontrolgruppe. Men vi ved også, at det er meget små effektstørrelser. Og vi ved også, at forskning i forhold til terapeutisk alliance peger på, at relation mellem behandler og klienten forklarer en stor del af effekten af terapien, ikke? Og faktisk også er det en del forskning, som peger på, at virkningen af medicin også bliver påvirket af relationen mellem læge og patient. Og mange dem, der forsker de her ting, hævder faktisk, at så meget som 85% af al behandlingseffekt skyldes lidt de her non-specifikke faktorerne. Men vi har en tendens i psykiatrien til at gå meget efter de 15 specifikke procent, og tænker, at det er der, vi skal lægge al fokus. Men måske det egentlig er nogle andre ting, det handler om.
Og helt tilbage til en, der hedder Jerome Frank, som skrev en meget spændende bog, Persuasion and Healing, i 61, hvor han undersøgte al helbredelse fra shamanisme til psykoterapi til hvad det hedder, moderne lægekunst, peget på, at det er nogle centrale ting i al helbredelse, som handler om håb, og det at blive accepteret, og det at have nogle ritualer, nogle ting, man gør for at blive bedre, om det så at give noget medicin. Og måske nu er det vigtigste ting for en forklaring på, hvorfor man har det, som man har det, og en forklaring på, hvad det skal til for at få det bedre. Så kan man sige, når man ved alle de tingene, så er det måske alt det, man kalder placebo, som er noget af det, som virker rigtig godt i relation i psykiatrien. Så synes jeg, det er meget spændende, det er en engelsk psykiater, som hedder Sami Timimi. Han siger, at kemisk ubalance er måske den værst tænkelige historie, når man skal forklare effekten, ikke? Men det er jo nu et grundlag. Men hvis man ser på de senere års forskning, så er det jo enorme summer, som bliver brugt på forsøg på at forklare det biologiske grundlag for psykiske lidelser, ikke? Og lidt med formål med at finde the magic bullet, hvor man kan se ind, og til så handler det om at finde den rette medicin, som kan genoprette psykiske eller kemiske ubalance. Og man får hele tiden indtryk af, at vi er lige på trapperne for at finde nogle af de biologiske grundlag, ikke? Men spørgsmålet er lidt, om vi simpelthen kigger lidt forkert vej. Og det er måske nogle af de ting, vi skal diskutere i dag. Og måske vi sender nogle af ressourcerne lidt forkert vej. Og en række af de, kan man sige, anerkendte og førende hjerneforskere er altså også inde lidt på det samme. En af dem, som har pushet den biologiske tilgang til psykiatri rigtig meget, det hedder Thomas Insel, som har været leder for National Institute of Mental Health, som er en af de største forskningsinstitutioner i forhold til mental helbred. Og her er der et billede fra en TED-talk, hvor han gør meget ud af at tale om, at psykiske lidelser er først og fremmest en hjernesygdom, ikke? Men jeg synes, det er interessant, at han var leder fra 2002 til 2015, og da han går det af, så siger han nogle af de her ting i et interview. Og I kan jo læse dem, jeg kan måske læse det for jer også. I spent 13 years at the National Institute of Mental Health really pushing on the neuroscience and genetics of mental disorders. And when I look back on that, I realized that while I think I succeeded at getting lots of really cool papers published by cool scientists at fairly large cost, I think $20 billion. I don't think we move the needle in reducing suicide, reducing hospitalization, improving recovery for the tens of millions of people who have mental illness. Så det er jo lidt af en slags ydmyghed eller indrømmelse, kan man sige, ikke? En anden af de helt store mastodonter inden for, kan man sige, psykiatrisk forskning er Robin Murray, eller Sir Robin Murray. Han skrev også en slags, tog lidt status på hans forskningskarriere, og det er en af de mest citerede hjerneforskere faktisk i verden. En af de mest citerede psykiater, som har kæmpestort kundskab om skizofreni og meget spændende mand, men igen, når han kigger tilbage på sin karriere, så siger han, at han skulle gerne ønske, at han fokuserede lidt på blandt andet sociale faktorer, og mindre på forskelle i hjernen. Og det synes jeg i hvert fald er lidt interessant at sige. Det er som om nogle gange, når man har været i feltet i mange år, så begynder man at kigge lidt tilbage og tænke, bevæger vi os rigtig vej? Man skal måske tænke lidt mere i retning epigenetik og plasticitet. Hjernen er jo konstant forandring, og det er et af de vigtige pointene, tænker jeg. Og hjernens vigtigste opgave, det er jo simpelthen at tilpasse individer til deres omgivelser. Ikke? Og Reed og hans kolleger har blandt andet kigget på nogle af de ting, ikke? Fordi det, man bliver præsenteret på de forskellige konferencer, er jo rigtig mange, kan man sige, afbildninger i hjernen, som peger på, at det er nogle ændringer. Man kan se, folk med psykose har en anderledes hjerne end en normal befolkning. Men det handler måske lidt mere om, hvordan hjernen udvikler sig som respons på de ting, de oplever. Og deres konklusion er lidt, at hjernen til mennesker diagnostiseret med skizofreni ligner meget det, man ser hos folk, der bliver misbrugt som barn. Så det er måske lidt mere en tilpasning til de omgivelser, vi møder. Yes, men vi ved jo, der er stor betydning, de
Altså de levekår, man har et en psykiske tilstand, ikke? Og nogle af de tingene, som jeg selv har været involveret i her forskning, er på traumer og belastninger i barndommen, ikke? Og vi fandt jo, og vi ved jo, at folk med psykose oplever rigtig mange belastninger. Da vi intervjuede alle dem i Region Sjælland, som gik i UBUS intensiv behandling for psykose, fandt vi, at 89% af alle dem, som havde psykoselidelse, de havde alvorlige traumer, sammenlignet med 37% i normalbefolkningen, ikke? Og det er jo det var et studie lavet af Anne-Marie Tavlsen. Og det er også nogle af de samme ting, man finder, når man kigger på alle studierne sammenlagt. En metaanalyse fra 2012 fandt, at folk, som har oplevet traumatiske begivenheder i barndommen, havde 3 gange større sandsynlighed for at få psykose. Så det er nogle vigtige ting, og man kan sige, ofte så bliver det ikke tilgodesæt i behandlingen. I et sådan kvalitativt studie, vi gjorde i samme forskningsgruppe, hvor vi interviewede folk, der gik i psykosebehandling, og omkring deres vej ind til behandlingen og deres oplevelser af behandling, så var det jo sådan lidt tilbagevendende ting, at det jeg savner, det er ligesom at få bearbejdet de her traumerne. For det er stadigvæk noget, som overvalgte mig. Det var et af citatene, kan man sige, ikke? Så der er nogle centrale ting, ikke? Og jeg er selvfølgelig lidt biased i den retning, for det er nu et område, som jeg har været engageret, ikke? En anden ting, som jeg synes er vigtig, det er jo diskussionen omkring diagnoser. Det er jo også fyldt rigtig meget i de tidligere diskussioner, og det kommer det sikkert også til at gøre bagefter i vores debat, ikke? Men ikke noget tvivl om, at der er ikke noget enkelt svar på de ting, ikke? Det er, og det fandt vi også i de intervjuerne, vi har gjort med alle patienten, det er nogen, synes det er positivt, og andre synes det er negativt med diagnoser, og det har nogle forskellige implikationer. På den anden side, så kan det skabe mening og forståelse. Det giver helt klart adgang til behandling, som jo hænger sammen med, hvordan behandlingssystemet virker i dag. Det er nogle privilegier forbundet med det. Og nogen beskriver også, at det er optimisme, men det handler måske mest om, at man får en forklaring, som vi snakkede om tidligere, på, hvad det er for nogle ting, som man går galt, og man får en idé om, at det er nogen, der kan hjælpe en med den selve diagnosen, men det kan vi snakke om. På den anden side, så kan det føre til stigma, selvstigma, myndiggørelse, og så videre. Jeg vil ikke gå ind på alle dem. Det er også nogle ting, vi kan diskutere senere, tænker jeg. Så en af de tingene i forhold til at komme sig for en psykisk lidelse, det er jo stigma. Og en af de tingene i forhold til hele diskussionen omkring, skal man kalde det en sygdom på linje med de fysiske sygdomme. Det har været en sådan, i sådan anti-stigma øje med, kan man sige, ikke? At man siger, hvis man det er at have en psykose, og det er at have en depression, det er en sygdom på linje med andre ting, ikke? Og for mange så er den forklaringen måske rigtig god. Men hvis man ser på, om det virker i forhold til at reducere stigma, så er det faktisk lidt delte meninger omkring det. Og et par meta-analyser, som jeg synes er interessant, har kigget på det med at forklare de kampagner, at man kan se psykiske vanskeligheder som en biologisk lidelse. Der har en tendens til ikke fjerne skyld, men give mere stigma. Det kan vi også diskutere lidt senere, ikke? Og det hænger vel lidt sammen med, at det er et eller andet, som er lidt uforandeligt. Det er noget, man ikke kan gøre noget med. Og det er noget utilregneligt over det, og noget farlighed, og noget forskellige konnotationer til det. Yes. Men det kan lyde lidt dystert det hele. Jeg synes, det er meget spændende tider faktisk, fordi det sker mange ting inden for psykiatrien. I England så har jo Psykologforeningen været meget aktiv i forhold til at arbejde for psykosociale tilgang og forståelse til psykiske vanskeligheder. Blandt andet Peter Kindermann har været med i udviklingen af understanding, psychosis og en skizofrenia, og vi har også Lucy Johnstone, som har forklaret arbejde med Power Threat Meaning System. Det er også måske nogle af de ting, vi kan diskutere senere, men det er mange, der går lidt hårdt ud med de her ting. En anden ting, som jeg synes er spændende, det er jo, at brugerorganisationer har fået meget større stemme og fået meget større indflydelse, og man kan også se det på videnskabelige konferencer, at de er med til stede, og de har oplæg, og det er lang vej endnu, men jeg synes, det begynder at ske nogle mere ting i forhold til, at folk med brugererfaring er med i forskning og behandlingsplanlægning og den type ting.
men stadigvæk en lang vej at gå. Jeg vil anbefale den her Mad in America, som er fantastiske artikler, fantastiske podcasts. Men samtidig i England, så er det også en stor diskussion, og for nogle år siden, så var det en artikel i British Journal of Psychiatry, hvor en række psykiater gik sammen og lavede det her wake-up call, men en frygt for, at det var for mange sådan, psykosociale tilgange, som kunne underminere, kan man sige, og være til fare for patienter, netop fordi de ikke fik det var fare for, at man mister tilgangen til at få ordentlig varetagelse af, kan man sige, de medicinske aspekter, ikke? Og jeg tænker, det kan man jo godt forstå, ikke? Og det er vigtigt at anerkende det, at det kommer fra et sted, hvor de er bekymret for patienter, det tror jeg. Og det biomedicinske paradigme har jo helt klart også en plads i psykiatrien. Men herhjemme har det også været diskussion omkring, hvorvidt psykologer skal have en større rolle i psykiatrien. Og for nylig så var der også en artikel i Dansk Medicin, hvor lægeforeningen har været meget bekymret for det, at psykologer skal have behandlingsansvar. Og det er også måske en ting, vi kunne diskutere, ikke? Og det kan jo hurtigt komme til at være lidt, kan man sige, fagkamp og interessekonflikter og moderkastning og sådan ting, og det er jo ikke særlig hensigtsmæssigt, ikke? Men og det kan hurtigt blive ligesom måske psykologer og andre faggrupper mod kan man sige psykiater standen, og det er jo heller ikke hensigtsmæssigt, ikke? Men det er jo klart, i England så har været rigtig mange psykologer, som har været involveret i de her ting, ikke? Men jeg synes, det begynder at komme lidt flere, og vi havde jo lige haft foredrag med Trond Åre fra Norge, som også er psykiater, som siger nogle af de samme tingene. Og det er måske vigtigt, at den stemmen også bliver hørt, ikke? Fordi vi er alligevel ikke så uenige, tænker jeg. Han slår jo meget for, at det er måske flere, der skal komme ind og fylde lidt mere i psykiatrien, netop for at udbrede en lidt mere psykosocial tilgang til forståelse og behandling, ikke? Jeg skal faktisk kunne have lige nu. Så det var det, jeg nåede. Men så tænker jeg, vi tager vel spørgsmål bagefter, ikke? Jo. Ja. Yes, men tak for det. Mm.